Hej Kimmer. Hilsner fra Miami. Vi skal bo på det hotel, du kan se herovre, som er Victor, som er noget flottere om natten eller om aftenen, fordi så er der helt alle mulige farver lys på. Og her ved siden af, der ligger en rigtig god bar, som hedder Palace Bar. Du kan bare ikke rigtig se det for palmerne. Og lige bag i mig, der ligger jo, kan du næsten se her, hvis jeg lige zoomer lidt ind, der ligger den lille homostrand jo, og hvor ser den fint ud. Så jeg håber at det mindste, at de her omgivelser af det her vejr kan få dig til at få det lidt bedre. Men jeg glæder mig til at se dig i overmorgen. Og jeg henter dig i lufthavnen. Og så er det jo bare det. Så ses vi. Og glæd dig. Det er så fedt hernede. Så det bliver du rigtig, rigtig glad for. Jeg har så varmt. Det er ligesom at stå ved en udstødning på en bil. Altså det er så fantastisk. Og i øvrigt lige en sidste ting. Lige ved siden af vores hotel, som jo var her, så ligger der et lille bitte hus. Vores naboer, og det er jo så Gianni Versaces hus. Og du kan lige skimte indgangen, trappen der, hvor han blev skudt. Så beliggenheden bliver ikke meget bedre, kan man sige. Men vi ses i morgen, Basse. Nu vil jeg gå ned og lægge mig. Jeg synes, det er hårdt livet her i Miami. Starbucks og strand og alt muligt. Men hyg dig, baby, og vi snakkes. Hej.